alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil meget glad, hvis I gør det med det samme. Og det er bare lige så, I ved det. EM-kvalifikationskampen mellem de to lande var knap blevet fløjtet i gang, før montenegrinske tilskuere overdænede de russiske spillere med kasteskyt. Helt galt gik det, da den russiske målmand blev ramt af kraftigt fyrværkeri og måtte bæres fra banen. Derefter blev spillerne sendt i omklædningsrummene, inden kampen blev genoptaget efter en længere pause. Men i anden halvleg fortsatte publikum med at kaste ting efter de russiske spillere. Og da endnu en russisk spiller til synlædende blev ramt af kasteskyt, og der var uroligheder blandt tilskuerne, afbrød dommeren endegyldigt kampen. Montenegros træner har undskyldt og erkendt, at der venter diskvalifikation og karantæner forude. Og så skal vi her hjem igen til noget langt mere fredeligt. I dag åbnede Legoland i Billund, nemlig en ny sæson med verdens største Lego-model som ny attraktion, og det tiltrækker gæster fra en fjern galakse. Modellen er nemlig et såkaldt X-Wing-fly fra filmklassikeren Star Wars fra 1977 i størrelsesforholdet 1:1. Den er bygget af 5,3 millioner Lego-klodser, er 13 meter lang og vejer 32 ton. Til indvielsen var Star Wars-fans i alle aldre mødt op, fordi jeg var udklædt som filmens helte og skurke. I aften slukker millioner af mennesker verden over lyset i en time for at sætte fokus på den globale opvarmning. I Svendborg blev kommunen i dag klar til verdens største klimaevent ved at dele energivenlige vokslys ud til byens borgere. Det er Verdens Naturfonden, der står bag eventen Earth Hour, hvor alle opfordres til at slukke lyset i aften fra klokken 8:30. Drengen, som I ser her, hedder Benjamin Pantervand. Han blev født med det, som hedder læbegumme.